Jeg har 11 produkter til jer i dag, som står lige heroppe. Lad os vise dem. Det første, vi starter med, det er det er fugtgivende renseservietter fra Biokura. Og I må altså virkelig undskylde min negle i dag, fordi at de er lidt grimme. Jeg har klippet dem helt ned, fordi jeg er blevet træt af dem. Jeg synes, at de her renseservietter, de var sådan... Altså, de lugter virkelig ulækkert. Jeg har lige gemt en, den er blevet helt tør. Men jeg har brugt dem sådan der om morgenen, bare lige til at ligge over her, og så bare sådan... Hvad hedder det? Altså, de er rigtig gode, og de var billige, mener jeg nok. Det første, jeg brugte dem til, det var faktisk at tørre borde af med, da jeg gik på landbrugsskole. Altså, hvis de var på udsalg sådan til billige 10 kroner eller 5 kroner, så ville jeg gerne købe dem igen, fordi jeg synes, de var lidt dårlige. Ud af dem. Så har jeg en shampoo fra Tresemme, som er den her. Den hedder 24 Hour Body. Det dufter rigtig godt. Jeg mener, jeg brugte den, da jeg gik på landbrugsskole, ellers var det på efterskole. Så det er sådan 4 år siden, men altså jeg har en kæmpe bunke af produkter sådan om bag mig, som jeg skal have filmet, fordi at jeg vil rigtig gerne have ryddet et værelse op, og de står bare og fylder. Min computer, den har haft sådan et problem med sit kamera, så jeg har ikke rigtig filmet på den. Mit kamera, Canon-kamera, som faktisk står lige herude. Når jeg filmer med det her kamera her, så går det i stå. Sådan midt i filmen, så jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal rette det. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det, så derfor kan jeg ikke rigtig filme med det. Jeg kan godt tage billeder og sådan, men kan bare ikke rigtig filme med det. Det er lidt træls. Den er rigtig, rigtig god, og jeg har tænkt mig at købe en. Jeg tror faktisk, jeg har en. Jo, jeg har en sådan deroppe, tror jeg. Det er min shampoo, der står deroppe. Nu. Hov, der fik jeg lige en sms. Det var en Snapchat. Jeg ville rigtig gerne købe den igen. De koster noget med sådan 89 eller sådan noget, tror jeg. Så det er lidt dyrt. Men alligevel, så har jeg en kropsshampoo, som man skal vaske af i badet. Fra Palmolive, og den hedder Naturals Bath Milk. Og så står der noget på russisk. Den er med olivenolie. Den dufter helt vildt godt, og den er faktisk rigtig, rigtig god. Det er nok en af mine yndlings kropsshampooer. Jeg synes dog, at de er virkelig, virkelig dyre. Så har jeg en shampoo fra Garnier, der hedder Response eller sådan noget shampoo. Marvelous Nectar, som åbenbart er med organ oil og nectar og sådan noget. Den var også helt vildt god, og den gør mit hår rigtig blødt. Den er virkelig, virkelig fedtet, fordi det ser ud af det. Den dufter virkelig godt. Den dufter sådan... Jeg kan ikke beskrive det godt. Jeg vil gerne købe den igen. Så har jeg en dåse, eller flaske, eller hvad man kalder det. Det ved jeg ikke. En omega-3, altså fiskepiller, fiskeolie. Der er 300 kapsler i. Jeg spiser 3 af dem. 3 hver dag. Men jeg kunne rigtig godt lide dem. De dufter lidt dårligt. Men de er nemme at sluge, og det er sådan nogle... Jeg har ikke rigtig nogen pille til at vise det, fordi jeg har spist dem jo. Jeg vil gerne købe den igen. Så har jeg en slags sådan hårkur fra Bedhead. Tiki Control Freak. Og det der var nede i den, det plejede at være grønt. Og det var sådan, der havde været bad, så tog jeg det i spidserne her. Bare sådan, ikke her, fordi det blev enormt fedt at være. Duften er gået ud af den, men den dufter rigtig godt. Jeg synes, at efter lidt tid, så synes jeg, at jeg blev træt af den. Jeg havde den med i et haul på et tidspunkt på min YouTube-kanal. Men jeg vil ikke købe den igen. Hvis jeg fik den gratis, så var det fint nok, men ikke lige nu. Så har jeg nogle silikapiller, der skulle gøre rigtig, rigtig godt for hud, hår og negle. I kan se, der står her et sted. Dem kunne jeg også rigtig, rigtig godt lide. Og jeg er sådan en, der ikke rigtig kan lide at sluge piller. Men dem har jeg faktisk lidt ligeglad med. Så dem suger jeg bare. Det er anbefalet 3 tabletter dagligt, og det gør jeg så også morgen, middag og aften sammen med de der fiskepiller der. Jeg ved ikke rigtig, mit hår det går så langsomt. Jeg tror, jeg har brugt sådan 21 år med at få det herned til. Min søster, hun klippede mig sådan for en uge siden. Der havde jeg hår herned til. Fordi jeg rigtig gerne vil have. Jeg ved ikke, om det virker. Jeg tror, man skal spise dem i rigtig lang tid, og man skal... Ja, det er nok også generne, der gør, at ens hår gror og så videre, så videre, så videre. Men det virker på ens negle. Helt klart. Det virker på ens negle. Så har jeg en shampoo fra Alpecin.
Og det er en koffeinshampoo. Det er fordi, jeg rigtig gerne vil have langt hår, jo. Så derfor så fik jeg den her anbefalet af en veninde fra min klasse. Fordi hun brugte den. Og Hair Energizer. Den dufter af mand, og den er også beregnet som mand. Jeg ved faktisk ikke, om det har hjulpet. Jeg ved ikke, om det har hjulpet. Den gjorde mit hår enormt stift. Men det er nok, fordi jeg har så tyndt hår. Altså, I kan lige se her. Og jeg kunne godt finde på at købe den igen. Men så skulle den være billig. Fordi jeg kan ikke rigtig huske, hvad den kostede. Jeg kan købe den i Kvickly. Så har jeg en lille bitte prøve fra Redken shampoo. Det her shampoo er vidunderligt. Jeg elsker det. Redken. Og det dufter. Det dufter fantastisk, og jeg vil helt vildt gerne købe det igen. Sidst, men ikke mindst, så har jeg en shampoo fra Orofluido og en conditioner fra Orofluido. I kan lige se, hvordan man staver det. Ja. Shampooen kunne jeg rigtig godt lide. Den gjorde mit hår helt vildt blødt, men den har virkelig sådan en underlig stank. Jeg ved ikke. Sådan en virkelig tyk stank, og det lugter helt vildt klamt. Men jeg kunne rigtig godt lide den. Og conditionen, hvis man bruger den bagefter, det bliver også helt vildt blødt. Altså, den er også rigtig god. Og jeg kunne helt klart godt finde på at købe det en gang igen. Ja. Men mange tak, fordi I så med i min video.